Mit navn er Pernille Sørensen. Jeg er 23 år gammel, og jeg kommer fra Aalborg. Jeg er uddannet sygeplejerske og er i gang med at læse en kandidat i folkesundhedsvidenskab på Aalborg Universitet. I min fritid der kan jeg godt lide at træne og går generelt meget op i sundhed. Men jeg synes også, det er fedt bare at lægge sig på sofaen og se en god film eller en god serie. Og når tiden den tillader det, så kan jeg godt lide at udfolde mig kreativt på mange forskellige måder. Jeg kan blandt andet godt lide at male og tegne. Min stærkeste side er, at jeg er meget empatisk. Jeg går meget op i at være god af andre mennesker og respektere mennesker. Jeg synes, jeg er god til at få folk til at føle sig godt tilpas omkring mig. Og jeg har tit oplevet, at folk de hurtigt udviser tillid, når de er sammen med mig. Derudover så er jeg meget ydmyg. Og jeg går meget op i, at man altid holder benene på jorden. Og at man er taknemmelig for, hvad man har og hvad man kan. Jeg er et godt forbillede for andre, fordi jeg passer rigtig godt på mig selv helbredsmæssigt. Jeg husker at udfordre mig selv hver dag, og jeg er generelt bare en pige med hjerte på det rette sted. Og jeg husker at være tro mod mig selv og have mig selv med i alt, hvad jeg gør. Jeg synes, den pige, der skal vinde Miss World Danmark 2014 og repræsentere Danmark i London, skal være en pige, der har nogle sunde værdier, en pige, der er omsorgsfuld og intelligent og ydmyg, men samtidig også ambitiøs og pligtopfyldende. Og det synes jeg alle sammen er nogle ord, der beskriver mig rigtig godt, så selvfølgelig skal jeg vinde. Og jeg vil med ære repræsentere Danmark i London.